Hej 6. klasse. Jeg håber, at I har det rigtig godt, imens I er i karantæne derhjemme. I animation, der har jeg lavet en opgave til jer, som I skal lave her de næste par uger, mens I er derhjemme. Fordi man kan faktisk sagtens arbejde innovativt og kreativt, selvom man ikke er i et værksted og er på skolen. Til den her opgave, der er jeg blevet inspireret af en historie, som I har hørt før, om den amerikaner, der i midten af 1900-tallet skabte det, vi i dag kalder for indgangsplæn. Hun fik simpelthen en sen nat på hendes barsel, syede nogle plastikrester sammen og skabte det, vi i dag kalder for indgangsplæn. Hun har altså været meget idérig og initiativrig og har lavet noget, som har fået stor værdi for andre mennesker. Og det er det, I også skal. I skal gå rundt i jeres hjem, i jeres garage, i jeres have eller et andet sted, og så skal I finde ud af, hvor er der noget, som jeg kunne forbedre, noget jeg kunne skabe en meget smartere løsning på. Og så skal I bruge designprocessens faser. Jeg har lavet en opgave, og den ligger tilgængelig for jer, hvor I så ligesom innoverer over, hvordan man kunne gøre det her smartere. Når I kommer til idégenereringsfasen, så vil der også være nogle andre slags opgaver, end dem I normalt laver, når vi er sammen. Der vil blandt andet være en, hvor I skal ringe til jeres bedsteforældre og spørge dem til råds. Hvad tænkte de lige om det, I nu har sat som jeres emne? Har de nogle mulige løsninger? Og så videre. Få en god snak med dem om det. Og en anden ting, I også skal, det er, at I skal gå på tænkfinderjagt derhjemme. I skal altså ud i jeres hjem og finde en masse forskellige ting. Der er ikke noget, der er forkert her. Og så lidt ligesom, når vi bruger ordkort og billedkort, når I er på skolen i innovationslokalet, så skal I altså bruge de her ting til at, ligesom at få skabt nogle nye baner i hjernen, nogle nye tankebaner, som kan være med til at hjælpe jer på vej mod jeres løsningsforslag. Jeg håber rigtig meget, at I vil tage rigtig godt imod den her opgave. Der vil være en lille præmie til den, der klarer den her pitch og den her videooptagelse allerbedst af sin opgave. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se jer alle sammen igen på den anden side.